Titel, Mikroplastforurening fra biler, en overset trussel mod havene. I en skjult strøm af forurening frigiver biler hvert år enorme mængder mikroplastpartikler i vores hav. Ifølge seneste undersøgelser bliver 100.000 ton mikroplast fra bilernes dæk og yderligere 40.000 ton fra bremserne transporteret gennem luften og ender i oceanerne. Dette ubemærket bidrag til havforureningen svarer til knap 11 millioner bildæk, der årligt findes i havet. Mikroplast, små plastpartikler mindre end 5 mm i diameter, udgør en stigende trussel mod havmiljøet og dets økosystemer. Det er på tide at kaste lys over denne oversete kilde til forurening. En særlig bekymrende opdagelse er, at elbilers dæk, der ellers ses som et mere miljøvenligt alternativ af regeringerne, faktisk bidrager mere til mikroplastforureningen. Disse dæk slides 20 procent mere end konventionelle bilers dæk, primært på grund af elbilernes øget vægt. Derudover er udgiften til elbilernes dæk betydeligt højere med priser der overstiger 75-100% mere end dæk til forbrændingsmotorbiler. Denne erkendelse rejser vigtige spørgsmål om bæredygtighed inden for transportsektoren og udfordrer regeringerne til at tænke kreativt for at minimere vores påvirkning. Kan vi udvikle mere holdbare dækmaterialer eller implementere teknologier, der reducerer slid? Er der måder at optimere elbilers vægtfordeling for at minske dækspil? Det er klart, at en indsats er nødvendig for at minske mikroplastforureningen fra biler. Ved at adressere dette oversette problem kan vi bevæge os mod mere bæredygtige transportløsninger. Regeringerne må snart indse, at elbilimplementeringens påståede miljøvenlighed er tvivlsom, og at det kræver handling for at sikre en ægte reduktion af miljøpåvirkningen.